Jeg sagde jo bjæller. Ja, bjæller, det er rigtigt. Jeg var rent faktisk ret tæt på. Du var tæt på hvad? Jeg skulle gætte, hvad der var i. Så da Janne Jul 2011, mor hun er i gang med at pakke et dødt rensdyr op. Efter Jans Manddomsprøve. Jeg var oppe hos Karl. Han har været ude sammen med Bubber. Karl Marr, jeg så Karl Marr. Det er der ikke nogen fedt. Jeg ved du ikke, hvad det er? Og det er tydeligvis udstop. Det er pakket godt ind, så du ikke kan lugte den døde lugt. Når du nu åbner, så ligger der en død rotte i. Glæder mig til at give mig gaverne står lige. Ja, jeg har aftalt med Janne, at vi skal ud på sådan en jagt. Med jeres elektriske tandbørster. Ja. Og man bliver filmet af den her. Ja, det gør man, fordi det er altså ikke særlig tit, man får sådan en gave her. Det ryger direkte på nettet. Et dødt rensdyr, det må vi alle sammen opleve. Lægger bøs. Ja, det skal den ikke. Det har vi sagt med vores gaver i et år. Den er bare så flot, har I set? Nej, det har vi rent faktisk ikke. Lige til nettet. Lige til hvad? Lige til hvad? Til nettet. Den er pæn. Du skal bare høre den, hvor Janne. Jeg tror ikke rigtig, at man købte en gave. Jeg vidste det. Hvordan er det? Jeg ved ikke, måske det bliver garanteret sådan noget. Der ligger også noget inde i. Det er godt. Waterproof. Det er klart. Must have. Just in case. Ej, det var også godt. Hun har slet ikke set den ligge op på teleskabet. Det kan næsten ikke passe, jeg har næsten alt muligt på skabet. For jeg skulle Den er jo finde... ikke- Og Den er ikke den der på sort. skabet. Ja, jeg har da haft alle de der plastik med. Nej, du har ikke. Inden, da vi tog her til